Halløj og velkommen til. Det var egentlig ikke meningen, at der skulle være en video i dag, fordi jeg ikke rigtig havde noget video, eller ikke nok til at lave en video med, i hvert fald ikke. Men så spurgte Fondok, om jeg havde lyst til at spille nogle games, så vi tog nogle duo games, som det meste af den her video kommer til at bestå af. Og derefter så er der nogle enkelte clips af nogle squad games, vi havde den anden dag, hvor Nufi og Saki også er med. Så det får jeg nogle clips af her. Og som altid, lige inden vi går i gang. Ja. Mumler nogle gange, det er ikke meningen. Inden vi går i gang. Så brug lige koden KØNE ind i itemshoppen, så er I så med dejlige. Han ramte 20 hvid. Har du? Han er et liv. Han er snart død. Han er 30 HP eller noget. Nice. Havde han et våben for mig? Der er lige en keys her. Please, der lige er en shotgun eller andet i. Der var en shotgun. Åh, der var nok på EO'et. Han er banan nok, der er en med den. Han er hvid. Ja, så... Ah, fuck. Kan du åbne døren? Nice. Fik ham. Skal vi... Jeg har lige taget med nogle granater her. Det er dem fra idiot. En nok. Tager 60 den ene. Ikke med match. Den ene er nok. Nice. Nice. Er der skjold? Det er godt cool. Der er en medkit til dig her. Medkit, det kan jeg godt lide. Og så er det en min... Kæft, det er godt, at droppe det. Synes du? Det var ironisk, men... Nå. Ja. Nej, det er nok det værste, jeg Minigun og intet skjold. Jeg har en ting. Oh, what? Og han landede helt øverst, det har jeg ikke set. Au. Okay. Det er ikke i spottet. Han er nede også nu. Han? Ja, han er under mig. Ja, så. Han er ramt for 70 skjold. Ja, nice. Hvor er det? Han er ikke mere skjold. Nej, jeg har også... Det er den svært. Han er nok. Nice. Ja. Boom, klarede det! Åh nej! Wow. Og så ned på den anden side. Ah, okay, ikke helt. Kan du ikke skyde dig 3 stykker, han er død. Okay. Hey, headshot. En no shield. Oh fuck, jeg mener med skud. Men den har heller ikke noget skjold. Der er en nok. Først er det. Nice. Er den anden, det er noget rift, så... What the... Oh my god. Det er noget, de lander her også. Men de launchede væk. Yeah, okay. Oh, ja, okay. Åh, der er en rammer med en boo. Fuck. Bål? No. Okay. Ja, jeg skal ikke ramme os med den bu igen, så er jeg død. Han er stadig ovenover os. Wow, han sidder der stadigvæk. Jeg synes, han var væk. Ej, så med alt min skjold bare. Ja, er den ene, han synes. Jeg tror faktisk, at den anden gjorde. Det gør han ikke. Fuck. Ja, jeg skal også stå. Ja, jeg dør i zonen. Ah, det er jeg troede, de væk skulle smutte. Det var kun den ene. Ja. Det er sgu en løg. Ja, det er mig. En nok. Han har ikke noget. Han har ikke en våben. Wow. Jeg hader at kæmpe i træer. Han har ramt en fjerskjold. Han har ikke så meget liv tilbage. Han er på mig. Han har ramt 40 skjold. Ja. Han har ramt. Er der ikke mere skjold? Okay. Nej, han er død. Nej, han er ikke. What the? Du er død. Bare en gear. En nok med en bue og på fjeld. Ja, han får racen. Jeg er lidt bagud. Jeg havde en geyser. Jamen, jeg er død. Oh no. Ja, jeg fik den ene dog. Men han er den anden, han nakker mig. Ja, så. Der var to, der nok bare stod i en boks. Jeg fødsede. Lol, mate. De har heller ikke noget lyd tilbage. Nej. Jeg hader at kæmpe, når der er en bue. Vi ser, hvor irriterende den er. Og han blev sådan laser i zonen anden. Jeg har også ramt ham. Ja. Prøv lige at finde nogen død til. Kører mig.
Ej, det tiltede mig. Der er en lige ved siden af. Ja. Ej, to. What the fuck? Men var der ikke to? Nej, jeg tror, det var hans teammate, ham der. Jo, der var to. Det var jeg har en. Gjorde du? Nok en. Nej, du fik ham faktisk. What? Han har været ingenting, ham der. Det var, jeg tror, det var hans ven, der begyndte at bygge for ham. En knocked. Nice. En 1 HP. En død. Ja. Han skaldede sig også mig. Hans scope der, ja. Kæmpe third party opportunities. Deals. Og stinks har jeg også. Sådan. Og klingers. De kom til at hade mig. Han er low. Ryk der body, eller så dør du. Ja, han går ned. Han død. Ah. Jeg tror, han hader mig. Ja, han hader dig. Han har lige clutchet en fight. Jeg vinker lige sødt til ham. Sådan. Han har 4 skjold. Og mig løber. Ja, jeg prøver. Åh, fuck. Jeg tror, han no-scope mig, man. Prøv at finde ikke skyde med shotgun. Nå, det er han lød, han er. Nice! Hvad fuck just happened? Og kom bag fra mig. Wow. En her med 1 HP. Jeg er lige til at pikke ikke her. Oh what? Der er flere. Jeg har 100 her med. Jeg håber du har. Her har jeg. Her. Nice. En nok. Nice, mate. Hvor den næste? Han er lige nede under mig. Ja, så. Hvor er han? Lige på mig. Tagge 20. Han har 100. Ikke først. Nej! Kommer nose. Yes, der er en over mig. Taget? Ja. Yeah. Okay. Har en minigun. Jeg fik efter ham. Og rigtig dårligt. Der er ingen mats. Helt frosset. Han nakkede en. Kæmpe third party. Er du helt frosset? Ja. Nå! Jeg tror, den kommer til at reagere lige med igen. Sådan der. Godt nok. Så reagerer den igen, du. Så jeg kigger lidt. Vender på dem her, de piger. Er du imod nogen? Nej, de er ikke set mig. Men de er herovre nordøst for mig. Ja, jeg sluger lige en mini, og så kommer jeg. En nok. Sådan. Wait, what? Ja, der er nogen, der springer mini. Ja, han er endelig livet. Jamen, jeg er heller ikke mats, så. Kommer. Har du ikke en match? Eller nope, han ikke? Jeg har ingen match. Ja, han er ramt på skjold. Ja, jeg er der. Maru. Nice. Du skød den der ud, så jeg var sådan lidt... Nå! Jeg røg lige ned på ham. Vi skal ud i... på skattejagt, jo. Yes. Så man bu, han er en bu. Fuck. Han skaldede mig om den ene her. Han nok. Nice. Han fik mig. Nice. Hvad? Når du engang har fat med loot, så har jeg måske brug for hjælp her, kunne det godt være. Jo, men der var mange gode ting. Ah, okay. lol. Kom så! Oh, nej. Han er død. Lol. Han må være så mad. UOP. Han er skjold. Nej, bold. Den er en og nok. Ja, han kommer i en bold her. Han er ude i bolden. Han har intet liv. Ingen match. Hvor er han? Lige her med mig.
Hit it! Nice. Lige ved siden af mig. Ja, ja. At de har lyst til at... Han er der igen. Han er hvid. Hvad? Nice. Hvad? Er der flere endnu? Ja, der er så... Hvorfor er der så mange mennesker, der står og venter ude i zonen? Hvad er det i gang af? Han er ikke meget liv. Nice, mate. Hvad fanden laver de? Ja, det må du nok spørge ham. Kommer det på mig? Fuck. Han er liv. Han er nok. Hvad er gang i, mate? Nice. Hvad syg hovedet det der? Kan man dø af alt muligt? Så er vi nede under os. Han er død. Nice. Han havde launch før. Der var en lige oven over os. Ja, yeah, men det kommer bare til at stå og holde os. Ej, lad mig laser mig. Så meget i luften. Men ikke op til skud. Tak. Jeg løber lige herind. Ej, hvor er det nederen det der. Det er min stings. Ja, ja. Jeg er blevet laseret op fra bjerget. Ja. Er det bagfra? Han kommer ind i bagfra. Den glitcher mig ned, den der. Han rammer 26 skjold. Nice. Han rammer headshotet. Headshotet 50 skjold. Han har stadig skjold. Nice. Ja, jeg pusher. Der er ikke mere skjold. Han har 30 HP eller sådan noget. Det er ikke sammen. Han lærer det, bitch. Nice. Ja. Jeg hader, når de der bygninger skubber en ned. Ja. Så har han den anden her. Han har en busk her. Han er en nok. Han er low herinde. Han har 50 HP. No. Skal det så ligesom i Apex? Jeg sætter lige et launchpad, drenge. LOL. Hvad? LOL. LOL. I'm not gonna die it. Åh, oh, ballon. I'm not gonna die it. Jeg kommer lige over til jer. Så har jeg kigget på os igen væggen, gav jeg ridset. Men han gjorde ikke noget. Nu er bare væk. Jeg sidder 100% under trappen. Det gør han. Han var under trappen. Han er død. Nice. Ja, der han ligger en god tag. Åh, oh, der er en til, Han er død. Der er en mere. Han er low. Han er fik mig. Fuck. Nice. Han er død. He dead. Det er stadig mig. Vi driver en bull. Oh shit! What the fuck? Jeg har ikke noget, jeg ikke bygge med. Kom her ned. Fondok er faktisk den eneste, der kan være død nu. Oh, yeah. Han har skjold, han har mere skjold. Yes, han dræber mig. Nej. He's fisting me. Ja, ej, han fister mig, daddy. Kom nu, Saki, kom nu. Har du et krat i med kæft, du? Det er sådan, hvad du plejer at sige, at man ikke kan gøre noget. Kom nu. Han er død. Kom nu. Fucking hell, jeg har lige skadet ham. Fucking 170. Ja, jeg skadet ham... ikke meget. Der er en healing. Nej. Det er inget. Jeg har minestelefonen. Nej! Ja. Ja, ja. I know. Så må jeg få de der minis i stedet her? Jeg troede, jeg kunne komme ind og lige snakke den der, men så blev jeg skubbet af armorbånd. Der kommer en bag jer. Årsag, bare... Igen bailer du bare din ven, Saki, ikke? Så skal du stick to wrestle. Stick wrestle! Han er low. Nice. Sådan er han ikke død. Han rocketer sig selv også, eller hvad? Okay. Du skal bruge Excel, som du aldrig nogensinde har prøvet at bruge, til at regne et eller andet helt vildt svært logistikproblem ud. Så sidder man der. Jeg skal bruge ekstra large til at udregne ting. Hvad er Excel? Er det bare, når det hedder det Microsoft Excel? Helvede kønne dog. Ej, kønne. På den måde. Nå, det er okay. Men det er faktisk, når jeg brugte det. Jeg brugte det i folkeskolen, så kan jeg skifte til handelsskolen. Så skulle jeg bruge et andet mærkeligt program. Jeg bruger faktisk kun large, så... ja, det, det er kun L. Ja, ja, det er light version. Det er kun L. Ja. Ja, ja, kun. Ja, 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 ja. Men, det er mig, det er mig. Han har ramt noget. Noget. Han eldansede og døde. Okay. Der er lige over. Oh, fuck. Nej, han fik mig! Dammit. Nej, det er godt.
Han havde ikke mod liv. Kønne, push dem hernede. Hvor er de hernede? Nå, der. Dem der bygger lige hernede. Kom her. Sneaky Minga. Den ene har ikke. Den er nok. Han croucher bare rundt om der. Den ligger åbenbart også nok. Det er ham nokket jeg med. Ah. Endnu problem. Kalkun. Hvad har du ikke sagt før? Kalkun? Kalkun? Kalkun. Det er kuffe oppe. Wow, okay. Der sidder en der. Kønne. Nå, okay, jeg kunne bare se, at der lagde noget. Der lagde noget? Der lå noget. Ja. Det har kun ikke lagt. Han ser konstant her. Ja, jeg er jude for helvede. Bedst jude. Ja, det er rent nok. Det er ingen undskyldning, det der står ved dansk. Oh shit! Nej, han død. Nice. Gør det nu, Fie. Just do it. Let's get flying in the head. Jeg har bloom på den her. Nu, Fie, hvorfor? Vi går op, så tror jeg bare ned. En nok. Han er nok her. Kønne, mand. Tom kill. Ja, jeg ramte ham en gang. Han har en hunting replay dernede. Yep. Hvorfor var der ikke nogen, der kaldte, han havde en hunting rifle? Altså, lige at sige det. Han har en hunting rifle. Dan pusher lige. Hvor er det her? Nej, det er svært mere. Han har ramt en del. Han er nok. En mere. Lige bag bakken. Lige siden for dig. Der er en, der lever. Nice. We did! Oh yeesh. Jeg har ikke flere match. Jeg har ikke flere match. Jeg falder ned. Jeg har ned. Gør jeg også. Indrag 121. Jesus. De sniper. Angry med rockets nu. De elsker jeg, dem der. De er rigtig gode. Rigtig glad for. Jeg kan ikke ramme ham i orden. Det skader meget. Det er de en mere ramt 121. Åh! Oh! Der er FBI, åben op! Han er lort! FBI. Skadede ham der i hovedet, mand. Rigtig meget. Godt gjort nu, for jeg ramte ham med en RPG. Jeg har ikke nogen match. Ham får så ikke noget skjold. Ham bærste er en Luffy. Så skal jeg jo ikke noget. Bærste er lidt så. Ja, Costa Luffy. Nej! Han er der! Nej! Nej! Luffy! Ham bærste nu. Jeg kravler ud i stormen, så han er ikke mere skjold, ham der. Kaninen. Hey! Nice! Vent, ja. Okay. Yes! Hej! Hej, Connor! Hej! Jeg ved ikke, jeg fik et SMG kill af en eller anden. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg har ikke haft en SMG længe. Nej, men du finder sådan noget i mit kill. Så giver alting mening.